Aftenrøde af Thor Lange. Farvel, min rose, rød og brud, min aftensol, mit held, min flammeblomst, som nu går ud, min sidste skat, farvel. Jeg roser brød i morgengry, min krans ved dag jeg bandt, men ingen blomst var blid og bly, som den min aften fandt. Lad nu kun falde med skov og vang i mulm, hvor skyggen faldt. Min flammeblomst, min solnedgang var bedst af alt. Af alt var bedst det blus i kvæl, hvis glød er nu brændt ud. Farvel, min sidste skat, farvel, min rose rød og brud.